Med en stor familie er det let at få fyldt fryseren op til randen, og det kan ofte være svært at få et overblik over ens frostvarer. Med modellen her, der får du en overskuelig og funktionel indretning med 5 rummelige fryseskuffer, hvor du uden problemer kan få adgang til skabets indhold. Når en fryser rimer til, så vil den også bruge mere energi på at fryse varerne ned, og derudover så vil du miste en hel del i kapacitet, hvis du ikke får afrimet i tide. Med modellen her er den faktisk udstyret med automatisk afrivning, hvilket betyder, at du aldrig behøver at bøvle med at skulle afrime fryseren. Den er udstyret med 6 Sense-teknologi. Det betyder i det her tilfælde, at der sidder sensorer i skabet, som konstant holder øje med temperaturen og tilpasser, hvis det er nødvendigt. Hvis du fx lige har lagt noget i fryseren, så vil nedfrysningen ske 30% hurtigere end normalt. I dag der er det rigtig populært at indrette store og åbne køkkener, og derfor så kan det være meget generende, hvis fryseren konstant står og brummer. Med den her model der kan du trygt placere skabet i et åbent køkkenalderum, da den har et dejligt lavt lydniveau, som ikke gør meget væsen af sig. Derudover så finder du også integreret LED-belysning, som oplyser hele fryseren for dig. Og er du særlig opmærksom på, at dine varer får den helt rette temperatur, så kan du glæde dig over, at med skabet her, der får du elektronisk temperaturstyring, som lader dig kontrollere præcis, hvilken temperatur dit skab har. Og det er også her, du kan slå lynfrys til, hvis indfrysningen af nyindkøbte madvarer skal ske hurtigere. Og er du i tvivl om det mindste, så sidder vi altid klar på telefonen til at hjælpe lige netop dig.